The Energy Project is a great example of how effective communication and coordination amongst EU member states can have a major impact on European SMEs. The funding for e-energy came as a response to the energy crisis that followed the Russian invasion of Ukraine in 2022 and the resulting problems faced by European SMEs. The Commission responded very quickly and set up a support scheme that was suited for the task. The swift reaction resulted in €10,000 being made available for more than 900 SMEs with the support of their local Enterprise Europe Network sustainability advisors. Based on this funding, it was estimated that each SME would be able to improve their energy efficiency with around 5%. 3 years later, we now see the results, and indeed, many European SMEs have accomplished this and much more. E-Energy-projektet handler om at nedbringe energiforbruget i virksomheder for at give dem mulighed for at blive mere økonomisk konkurrencedygtige. Vi har haft masser af projekter, der handler om at sætte solceller op eller producere alternativ energi, men vi har haft nogle rigtig gode succeser også med faktisk at blive bedre til at passe på, hvad energiforbrug man har, altså faktisk at få sænket sit energiforbrug. En af de cases, jeg er rigtig glad for, er elektrikeren i Strandby, som vi har hjulpet med at lave en ansøgning, få fokuseret på, hvordan vi kan få optimeret deres facadebygninger, sådan så de kan nedbringe deres samlede energiforbrug. Derfor synes jeg, at det tjener som et rigtig godt eksempel på, hvordan man med energioptimering faktisk kan blive mere konkurrencedygtig. Og jeg er rigtig glad for, at vi sammen med dem er lykkedes med at lave den her ansøgning, der faktisk også endte med at blive præmieret. Hos firmaet Elektrikeren i Strandby er ejer Tom Jensen glad for sin nye facade. Vi har fået energieffektiviseret noget her på facaden. Fået den lagt om og isoleret op. Lagt 3-lags vinduer og døre i. Og fjernet den store port, der var. Vi har sparet 20-25%, ser det ud til indtil nu. Og målet, det var jo kun 5%. Så det gik jo ret godt. En del af renoveringen blev finansieret af et EU-tilskud på 75.000 kroner til energieffektivisering. Jamen, jeg tror, det er med til, at man lige får det der skub, der skal til for at komme i gang. Og det kan godt være, at man skal ofre lidt flere penge, men der findes jo faktisk også andre støttemuligheder. Men den var meget nem at gå til, og det var dejligt.